Ja, jeg er jo kommet her på Danpels for at udføre en kontrol. Danpels, det er kvalitetssikker pelseri i regi af under Copenhagen Fur. Og for at være det, så deltager de i det, der hedder en kontrol, som vi er forpligtet til at komme og udføre her 3 gange i løbet af pelstiden. Så er der selvfølgelig mulighed for hen ad vejen, hvis man ønsker det, at købe yderligere besøg. Men man er i hvert fald lovet med her til at starte med, at man får 3 besøg cirka med en uges mellemrum. Og det vi gør, nu nævnte jeg ordet kontrol, det er det sådan set også, men det vi gør, det er, at vi kigger på skindene for at se, om de lever op til de gældende standarder omkring pelsning. Og det vi har meget fokus på, det er de fejl, der bliver lavet i pelseriet, og ikke så meget de farmrelaterede fejl, såsom gnav og andre ting. Så det er fejl, der kan laves i pelseriet, vi har fokus på, for at give en tilbagemelding til pelseriet om de kører sådan, kan man sige det på lidt populært dansk, midt på vejen. Og det vi plejer at gøre, når vi kommer ud, det er, at vi tager i størrelseordning 50 og 100 skind, lidt afhængig af, hvad pelseriet ønsker. Og dem kigger vi igennem, for at se, om vi kan spotte nogle fejl. Ud af det kommer der en rapport, som vi så lægger frem, og så sparer vi med Danpels medarbejdere, for at de kan rette ind, således at de bliver ved med at køre lige på vejen, og kan forebygge, at de fejl, vi finder, bliver større. Det er altså utrolig vigtigt, fordi i sådan en situation, som vi er nu, så er det kun de 75 skind, jeg har fokus på her. Og det er jo selvfølgelig det grundlag, jeg kan udtale mig ud fra. Jeg kan ikke udtale mig om alle de andre skind, jeg laver, men det skulle give mig et nogenlunde billede af, hvordan det ser ud lige nu og her. Og der håber man selvfølgelig på, når man går fra, at de et eller andet omfang kan bruge det til noget, give en tilbagemelding til deres dygtige personale, således at hvis der er nogle små ting, der skal justeres, at man, som jeg sagde før, kan køre midt på vejen. Det vi i praksis gør, det er, at vi starter med at kigge skindet. Det gør jeg i hvert fald. Det kan bare være, at man gør det lidt forskelligt. Det, der er vigtigt, når man laver en pelsningskontrol, det er at være tro, være ærlig over for sig selv, sørge for at gøre det efter den samme standard hver gang. Det kan godt være, at dem, der laver kontrollen her på pelseriet, har en lille afvigelse ud for det. Det, der er vigtigt for at få et godt billede, et godt statistisk billede, det er, at man gør det på samme måde hver gang. Og det, jeg starter med, det er at kigge skindene på buen. Og her kigger jeg specielt efter, om der er skind, der er julebenet. Julebenet, det er sådan noget, der er lidt op i tiden. Og det skal man forstå på den måde, at det, der er selvfølgelig utrolig vigtigt for en pelsdyravler, der får pelset på et kvalitet til at pelseri, det er jo selvfølgelig, at han får den rigtige størrelse ud af sin skind, fordi størrelsen, det er også noget af det allervigtigste, når vi snakker pris. Men størrelse, ja, den rykker jo typisk i hvert fald i de gode år, 40-50 kroner, jeg tror et marked, som det er nu, kan det godt betyde 30-35 op til 40 kroner på en størrelse. Så den er selvfølgelig utrolig vigtig, at pelseriet får hævet den rigtige størrelse ud af skind. Så i forbindelse med det, så er det jo også vigtigt, man får skåret skindene rigtigt op. Det vil sige, at man skal skære så tæt på, nu er det halter, vi står med her, så tæt på penis som muligt. Det, man kalder buskær, så dybt som muligt, således at man kan hive den rigtige størrelse af skindene. Og det skal man forstå sådan, at hvis man ikke får skåret dybt nok i buen, så kan man ikke få trukket nok skindene op på ryggen og få trukket den rigtige størrelse af skindene. Så det er det, jeg kigger efter nu, om der er fejl på buen. Og der kigger jeg fra næsetippen her og ned til bagpartiet her. Så kigger jeg lidt på, om de er ordentligt tørre. Mange skind kan godt have en lille smule overlap her nede ved bagbenene. Tørring er jo også en vigtig del af pelsningen. Så jeg kigger her, og de ser jo vældig fine og fornuftige ud. Det er et nydeligt arbejde på buen. En meget lille juleben. Bestemt ikke noget, der betyder noget. Og så kan man selvfølgelig sige, hvorfor tager nu det fra, når det ikke betyder noget? Men det var jo, som jeg sagde indledningsvis. Små fejl kan hurtigt udvikle sig til at blive store fejl, hvis man ikke har fokus på det. Og så er det jo så sådan, når jeg kommer og laver den her kontrol, så er det, som jeg sagde før, det er en slags sparring over for
de søde medarbejdere her på pelseriet. Og så er det jo så sådan, at når pelseriet indleverer kunderne skal ind til auktionshuset, så bliver der på indleveringscentralen, efter kundelisten her på pelseriet, bliver der taget skind ud til kontrol på Copenhagen Fur. De skind, der bliver taget ud til kontrol her, eller på indleveringscentralen, de danner så grundlag for den statistik, der skal se og sørge for, at pelseriet er, kan man sige, kvalificeret til at kalde sig, eller er kompetent eller kvalificeret til at kalde sig et kvalitetssikret pelseri. Det lyder ikke godt. Det klipper du bare i. Så det, jeg laver her, indgår ikke i det statistiske materiale. Det er en sparring med personalet. Og det er der selvfølgelig et vis form for retfærdighed i, synes jeg. At man får et bredt billede af alle pelseriets kunder, når man laver den endelige kontrol. Men som jeg sagde før, nu har jeg snart været igennem hele rækken her. Jeg tror, der er 75 skind her, har jeg fået at vide. Så ser de jo pæne ud på buen. Ingen fejl. Jeg har kigget lidt i overlappen her, om de er tørre. Det ser godt ud. Ja. Det var busiden. Så vil jeg godt, nogen de vil kigge rykker på samtidig, jeg tager dem begge veje her. Så nu kigger jeg på ryggen her, og igen kigger jeg ud for snuden af, ned til bagpartiet. Jeg kigger på tanglinjerne, om de er lige. Og så er der en anden vigtig ting. Nu nævnte jeg hjulbenet før. Der er en anden vigtig ting. Nu snakker jeg om den størrelse før, som er så vigtig. Jeg kigger lige efter, om der er lidt kæbemærker hernede på bagpartiet. Og når jeg gør sådan her med fingrene, skulle der være nogen, så begynder de faktisk at tage på hårene. Og det fremprovokerer jeg ved sådan at nusse dem lidt hernede bagi. Men som I kan se, så ser det her jo pænt ud. Samtidig kigger jeg også lidt efter, om der er fedtpletter i skindene. Eller fedt, eller påført fedt, ud fra flålinjen eller fra skrabmaskinen. For det er også sådan, at skindene bliver for fedtet, og så skal de være meget fedtet. Ja, så kan de risikere at blive frasorteret som fedtet skind, og det er jo også et værditab. Det vi kigger efter, det er små pletter. Der er selvfølgelig også pletter, der kan stamme ud fra farmen, eller når dyrene har ligget til afkøling. Det kan være flod og andre ting. Det vi kigger efter, det er specielt vådt fedt fra det, jeg nævnte før. Og igen, fra snudespidsen ned til, og de har en pæn tandlinje. Så skal vi også passe på, at bu og rykker lige langt. Der er en lille tendens her, men dog efter min mening ikke nok til, at jeg vil frasortere den og sige, at den fejler noget. Så det ser rigtig pænt ud. Bag i her for at se, om der er tendens til kæbemærker. Og nu nævnte jeg størrelsen før. Og det er selvfølgelig fordi, man hører jo også lidt ude omkring i det danske land, at der må rent faktisk godt være, ligesom der må godt være en lille hjulbenet, jamen så må der også godt være lidt kæbemærker, fordi det indikerer jo helt klart, at pelseriet, de skærer rigtigt, som jeg sagde før, altså bugskærer. Og er der små kæbemærker i ganske få skind, ud af den mængde, man tager, så indikerer det jo også, at man får trukket hårdt nok i skind. Jamen, det ser jo fint ud. Og igen, kigger man efter om tanglinjerne lige. Der er måske en lille tendens på den der, men jeg synes stadig ikke, det er nok til at frasortere den som en fejl. Det er vigtigt, at de er lige, specielt når man skal måle størrelsen på skindet. Ja, det ser jo fint ud. Indtil nu. Og
Og Michael, hvis du skal lave en kort afrunding af, af det her nu, hvad er næste step så, når du er færdig her? Når jeg så er færdig, så er det jo sådan, at jeg laver en lille rapport til pelseriet, sammen med pelseriets medarbejdere. Sådan så, hvis der er ting, der skal justeres eller rettes ind, så kan man bruge rapporten til det. Det er jo altid godt at gå tilbage til sit personale med ros og ris. Det tror jeg, alle mennesker har brug for. Det er jo en utrolig vigtig del af processen, når man arbejder med sådan noget som det her. Det er jo kvalitet. Så det er vigtigt.